Hvad så, Danmark? Pattert her. Mig, min manager og producer. Vi har tænkt os at lave noget, der hedder ugens hat. Så følg med, gutter. Det bliver grineren, plus mig med Johnny Money. Jeg skal få tilsendt med den her fine hat og et brev, som jeg vil læse op for jer, Shababs og Shababs. Jeg skal få et fint brev, som jeg vil læse op for jer nu. Og der står, gutter. Kære Fahad, jeg er begyndt at følge dig hver dag. Jeg synes, at du er helt vildt sjov. Tak, min ven. Jeg prøver at stand-up komiker. Og at du nok skal blive til noget en dag. 100%. Da jeg fik at vide, at du var gået i gang med ugens hat, var jeg simpelthen nødt til at give dig denne hat. Jeg synes, den passer perfekt til dig. 100% Shabab. Den er da fin nok. Jeg går med den i skolen i morgen. Så ser vi, hvad min klassekammerater siger til det. En nar-hat til en nar. Tak, min ven. Ej, jeg driller. Har 3 ting, jeg gerne vil have, du udfører. Prøv at sige 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Skal jeg sige det igen, eller hvad? 5 flade flødeboller på et fladt flødebollefad. Var det grineren, var producer og sagen i studiet? Det synes de, kan jeg høre. Spørgsmål 2. Ja, eller 2'erne. Jeg plukker frugt med en frugtplukker. Den fattede jeg sgu ikke. Jeg skyder af, min ven. Så derfor, fordi du ikke skal blive til grin over mig, siger vi ha ha ha. Så tager vi den næste. Prøv at sige en villa, en Volvo, en Vose igen. Bare hurtigt. Den her gang. En villa, en Volvo. 2 sekunder, gutter. En villa, en Volvo, en Vose. En villa, en Volvo, en Vose. Er du tilfreds, eller hvad? Jeg håber, du er. Jeg glæder mig til at høre dig sige det. Nå, er I sikker? Med venlig hilsen, din trofaste seer, Kim fra Næstved. Jeg håber, du er tilfreds, Kim. Vi snakkes. Jeg tror lige, jeg havde glemt jer. Jeg sagde, at jeg ville ryge med den her hat på, gutter. Tusind tak for hatten, Kim. Husk også at subscribe mig på YouTube og synes godt om min Facebook-blog. Mange tak.